Okay. Ja. Er du klar, Carl? Jeg er klar. Nu er det alvor, ikke? Yes. Så. Haaland eller Mbappé? Mbappé. Pippi Langstrømpe eller Emil fra Lønneberg? Pippi Langstrømpe. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Med. Også en til med ananas. Ja, ja. Danmark eller Norge? Danmark. Ja. Harry Potter eller Ringenes Herre? Harry Potter. FIFA eller Counter-Strike? FIFA. Johan Elmander eller Mathias Jonsson? Elmander. Volvo eller BMW? BMW. Wow, kontroversielt. Ja. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Taylor Swift. Tak for det. That's a tough one. Perfekt.